skal uddele den største litterære pris. Både fordi det er læser, der har lavet, der har stemt, men også fordi det er økonomisk den største pris. Men klubbet, det er jo virkeligheden, når en af vores gode samarbejdspartnere omkring den her Berlingske, repræsenteret som Søren Kasseberg, vil fortælle og indvige os lidt i, hvem har vundet. Hvad er det, vi skal lægge mærke til? Hvad er det, vi skal høre? Hvorfor er det, vi skal have opmærksomhed på vores prisvinder? Og Søren, vil du komme nærmere? Lad os vælge. Ja, så vi hører så lidt nu, at vi skal afsløre og fortælle, hvem det er, der har fået læsernes bogpris 2017. Jeg skal lige minde om, at læsernes bogpris, det jo er en pris, der bliver uddelt af Berlingske og Danmarks Biblioteksforening og Fællesskab. Prisen er på 100.000 kroner, og det foregår på den måde, at vi nominerer 10 super gode bøger i forskellige genrer. Så kan alle, der får øje på, at prisen findes, stemme på den. Og så bliver der stemt. Mange tusind stemmer bliver afgivet hvert år. Og så er der en, der vinder. Og den forfatter, der vinder i år, er en mand, som er udviklingsdirektør hos Nordisk Film, som har været tv-vært, som har været i alle mulige medier, og som jeg er sikker på, at alle kender. Og jeg er lige også sikker på, at alle holder af ham. Det er Abdel Aziz Mohamed. En bog, du bliver hyldet for i aften, det er selvfølgelig den bog, du har udgivet inden for det seneste år. Og hvis der også den eneste bog, du har lavet indtil nu, jeg er sikker på, at der kommer flere. Det glæder vi os til. Det er den bog, der hedder Hvor taler du godt dansk. Flot dansk. Jeg taler ikke så godt dansk. Og jeg synes, den her titel, Hvor taler du flot dansk, den siger en del. Titlen kommer fra noget, som daværende kirke- og kulturminister Bertel Haarder sagde en gang til dig, Abdel, efter en debat i Radio 24/7. Han sagde simpelthen, hvor tæt er du flot dansk. Og det er jo egentlig fantastisk, at så jo begavet og oplyst mand, som Bertel, han kan finde på at sige sådan noget. Jeg ved ikke, om han ser det for sjov, men det er ret bemærkelsesværdigt udsagn, og det er også en fællagt titel, synes jeg, til en bog, som handler om blandt andet de forventninger, der møder dem med det, man også kalder anden etnisk baggrund. Det er en bog, der handler om, at også det velmenende, det rosende, det som egentlig bare prøver at være positivt, nogle gange kan falde helt skævt på siden af. Hvis det er for eksempel selv en så oplyst person som Bertel, som prøver at være sød, og så virker han måske bare lidt dum eller fjollet. Men det er så ikke kun det, bogen handler om. Den handler også om at blive mødt med nogle gange fordomme, manglende forståelse. Også nogle gange noget, der i ubehagelig grad minder om, hvad ligefrem er racisme. Og så handler bogen jo også i meget grad om dig selv, Abdel. Jeg ved, du har skrevet i din bog, at det ikke er en selvbiografi. Men det er alligevel en bog, der handler om at vokse op i Danmark og være dig. Det er en bog, der tager afsæt i hvert fald i dit eget liv og dine egne erfaringer. Og noget af det meget smukke, den her bog, synes jeg også er, at det er en bog, som er uden kløk, så uden patos, så uden bebrejdelser, sådan rigtigt. Der er nogle små stik her og der. Men det er en bog, som også er fyldt med masser af humor og masser af kærlighed. Og så fordi de sociale medier også betyder så utrolig meget for dig, den måde, du kommunikerer på, og den måde, du kommunikerer med verden på, så er der også, til dem, der ikke har læst det endnu, små bidrag fra Twitter og fra Facebook,
Man kan læse noget af det, som du Abdel har skrevet, man kan læse nogle af reaktionerne, man kan også læse nogle enkelte, virkelig enkle reaktioner, som de jo desværre også findes ude på Facebook. En person, der spiller en stor rolle i bogen, det er din mor, som lyder ret fantastisk. Din mor, der oplevede den første store sådan arbejdsmæssige sejr, da hun blev ansat i tekstilafdelingen i den lokale kvikle. Og så var enormt glad for det, og enormt dygtig, tror jeg også. Men som også på et tidspunkt blev mødt af noget virkelig modbydeligt sagt fra en kunde, som simpelthen Lasse svinede hende til, så hun nærmest var nødt til at holde op, så vi kan huske, hvor hun faktisk går. Den handler også om en far, der fik afslag på en masse jobansøgninger, som fik jobs, som blev fyret, som fik jobs, de er jo et højt uddannede far. Og på den måde er det en bog, som udover dig handler om dine forældre, den handler også om dine søskende, stadig beskrevet med stor kærlighed og hengivenhed. Og så er det også vigtigt at sige, synes jeg, at din bog ikke er en bog om omsorgssvigt og vold og kriminalitet, ghettoer. Det er en bog om en familie og om en dreng, en mand og Abdel, der gerne på deres helt ualmindelige måde leve et helt almindeligt liv. Og så faktisk også lykkedes med det. Så faktisk også lykkedes med at leve i det almindelige liv. Fordi de ville. Fordi din mor og Abdel blev inviteret på kaffe hos nabokonen. Det var så lidt skældsættet i filmen. Fordi du havde nogle fantastiske dansklærere, som så dit talent for at skrive alt muligt andet. Fordi der skete ting, som tilsammen gjorde, at I fik det sådan, som tror jeg, I gerne ville have det, simpelthen blive en almindelig dansk familie. En af dine pointer er, at det er de små ting, de små skridt, der gør den store forskel. De daglige kampe, de daglige sejre. Og jeg synes, at du har sådan et fint blik for de absurditeter, man også oplever undervejs. Du også oplevet undervejs. Man kan sige, at denne her episode med Bertel var en af absurditeterne. Du fortæller også, hvordan din far på et tidspunkt for flere årtier eller nogle årtier siden havde skrevet de her 400 ansøgninger for nej til dem alle sammen, og så sker der det et par årtier senere, at det bliver til et politisk slogan, at indvandrere de skal arbejde, og din far han byder mærke i det, og det virker jo absurd, at han der har villet arbejde hele sit liv og har arbejdet så meget han overhovedet kunne hele sit liv, pludselig skal være sådan en indvandrer, der skal arbejde. Du fortæller også i din bog, at det i lang tid var din holdning, at det er en evig historie, at der er muslimske familier, der passer deres arbejde og passer deres børn, hvor tingene fungerer. Men du fortæller også, at du ændrede holdning. Og hvorfor gjorde du så det? Det gjorde du, fordi vi, som du skriver, er på et niveau i debatten i dag, hvor der er mennesker, der reelt ikke tror, at der findes sådan nogen som dig og din familie. Og det var derfor, at denne her ikke-historie i gåseøjne, den skulle fortælles. Og det er derfor, at der kom sådan en god bog ud af det, som nu får Esbjerg Sprogpris 2017 og tidligere igen. Det var egentlig det,
jeg synes er spændende, det er de her kulturmøder, når vi tror, vi fornærmer eller ikke fornærmer, eller bliver vi fornærmet, eller intentionerne bag, hvad er det egentlig, de siger og mener, når vi siger? Mener vi, roser vi dem for deres udtale? Eller mener vi i virkeligheden, hvor er det flot, du taler dansk? Eller mener vi, Gud kan den tale? Jeg vil gerne takke Reikomar. Reikomar kom ind i min klasse, lidt efter jeg startede. Han var fra Sri Lanka, og han var alt det, jeg ikke ville være. Han talte en accent, han havde noget underligt tøj på, han havde nok hver en madpakke engang imellem. Og det mest pinlige ved Reikomar, det var hans drikkedunk, som var en brugt rød ketchupflaske. Jeg ville være ligesom Reikomar, jeg ville være ligesom danskerne. Og Reikomar var en målestok for mig. Det var en del af det klaphalde kapløb, jeg opfandt af mig selv, hvor målstregen var at blive dansk. Målet var at blive en af jer. Og derfor så spændte jeg videre, selvom mig og Reikomar kunne have. Vi var spejlet til hinanden, løftet hinanden, hjulpet hinanden. Men det gad jeg ikke, for jeg ville videre i mit klaphalde kapløb. Dengang skammede jeg mig over min baggrund. I dag skammer jeg mig over, at jeg skammede mig. Og den her bog er til dig, Reikomar. Og til alle andre ikke særlige, som min familie. Alle os, som I ikke hører fra, fordi jeg virkelig ikke troede, I ville. Men jeg endte med selv at savne. Alle os ikke særlige. Og om en uge, så er det præcis et år siden, at den her bog udkom. Og jeg frygtede det værste. At jeg ville være tavset. At ingen ville høre den gode historie. Fordi jeg havde ikke selv hørt den nogen steder. Jeg havde ikke set den eneste avisoverskrift, ikke den eneste nyhedsudsendelse. Jeg husker ikke nogen bøger, der fortalte en ganske almindelig, ikke særlig historie. Men min usikkerhed blev gjort til skamme, og der var en stor sult. Alle de steder, forlader og jeg henvendte os. Fra P4, 3, endda 2 og 1, P7, alle aviserne, alt for damerne, at hver eneste lille studenterblad stillede jeg op og fortalte den historie, som jeg opdagede, at mange andre også havde sammen. Historien om de ikke særlige. Og helt fra start, der var bibliotekerne klar. Jeg har lige været inde og tjekke på vej herover i min kalender fra sidste år, og ugen inden min bog udkommer, var jeg på Fredericia Bibliotek, og siden blev det vanvittigt. Aalborg, Varde, Ølstykke, Middelfart igen. Så mange biblioteker, der enten har været forbi, skal forbi, og nu har jeg lige fået bookiet et ophold, han har sagt, et foredrag på bibliotek i 2018. Jeg er så glad for, at I tager så godt imod det og gjorde min bog tilgængelig for dem, der ikke læser, og dem, der ikke troede, de ville læse nogensinde noget, de kunne spejle sig. Til dem, som ligesom mig, ikke føler, at man kan blive klogere på andet end det, man nu bare ser på sit Facebook-feed og sådan noget, og så engang imellem bliver overrasket over, at der er nogen, der tror på historien, på den gode historie. Og tak for det, tak fordi I bliver ved, og tak til jer brugere, der har været på bibliotekerne og sendt mig screenshots, hvor I står på som nummer 48 i ventelisten for at få lov til at låne. Og en lille hint til jer biblioteker, køb nogle flere, som I skal. Jeg ved godt, I griner, men jeg mener, det gider ikke købe nogle fucking flere bøger. Seriøst, altså. Og tak for de 100.000 kroner. Som jo selvfølgelig er altid varme, men som jeg fra start af, det ville klinge hult, hvis jeg ikke sagde, i og med at jeg sagde, og jeg sagde til forlaget faktisk også, at hvis jeg nu skriver den gratis, hvis jeg udgiver den gratis, så sagde nej, så okay, så vil jeg gerne penge for det. Men jeg mener det virkelig, at jeg gerne vil have, at den her historie skal bredes. Det er hele budskabet. Så derfor så har jeg besluttet, at jeg køber 400 bøger nu, når skatten er betalt, og politikken støtter, forlaget støtter, så de ikke tjener en krone og selv bliver med, og de bøger skal gives ud til, hvor de gør mest gavn. Og det håber jeg, I vil hjælpe mig med på bibliotekerne. Vi sender nogle plakater, hvis I har lyst til at hjælpe mig med. I giver bud på, hvor de bøger kan gøre mest gavn, og hvor den fortælling kan gøre mest gavn.
den her pris er ikke, hvad kan man sige, kronen på værket, som jeg ser, det er en pris på en begyndelse på en historie, som jeg håber andre nu forstår, at vi har behov for. At når vi ikke har set det nogen steder, og når jeg kan altså være på landevejen 24-7 nærmest i Danmark og ikke kan følge med for at fortælle den her historie, og når den der vinder en pris og skal ud i, jeg ved ikke hvor mange oplag, så er det fordi, der er en søgn efter den her historie. Så er det fordi, der også er en anden fortælling, og det er det Danmark, de fleste af os husker og kender. Det er bare det, vi nogle gange glemmer at dele videre. Og så tak til Susanne Svendsen, som var der fra starten, inden vi blev nødt til at skifte til Mette Weide fra Politikken, som har været fantastisk anden mor for mig. Nu har jeg talt så utrolig meget om min egen, som også fortæller det, så de ord. Men Mette Weide, tak for at tro på os så meget, at du i stedet for at begrænse os, har åbnet os op for alle de historier, som jeg hele tiden har syntes var banale og anekdotiske, men som I åbenbart har savnet. Og tak til min kæreste, Andreas Hylling Æbelø, som har været puslespilsmager i den her bog, som har betydet meget, som har åbnet mine fortællinger op også og interviewet mig, så jeg kunne komme ud med det, og som jeg er 100% sikker på, jeg ikke kunne have skrevet den her bog foruden. Jeg ved, at jeg vist ikke havde skrevet en bog, hvis du var der. Fordi jeg ikke bare troede, at den her historie var vigtig. Jeg troede heller ikke, at jeg kunne den, og jeg synes heller ikke, at jeg behøvede. Og jeg synes ikke, at jeg behøvede at blande mig i en debat, som jeg ikke overgår. Hvorfor skal man være en del af en debat, hvor det går op i kager og smykker og pizzaer? Hvorfor skal man blande sig i noget, hvor man kun kan blive svindet til eller miste? Hvorfor skal man blande sig i en debat, som man ikke overgår? Og det skal man, fordi vi er flere ordentlige mennesker end ikke ordentlige. At deres kommentarfelt, der var det kun 10% der stod for halvdelen af kommentarerne. 10% stod for halvdelen af de kommentarer, som I ikke orker. Dem, der råber så højt, at de larmer. Hvad kan vi andre 90% så ikke gøre, hvis vi tæller det imod? Vi kan meget mere. Ikke hvis vi kun står sammen, men vi kan meget mere ved at fortælle de her gode historier, de banale historier. Så hjælp mig med at dele dem, ikke kun på bibliotekerne. Hjælp mig med at dele det i jeres lokalområde, de gode, motiverende og inspirerende historier. Der er brug for det. Og jeg vil gerne takke, ikke bare min familie, men på vegne af min familie, for at I orkede os, og I gider os. Og jeg vil selvfølgelig gerne takke min familie for, at jeg måtte bruge dem som eksempler. Det er ikke alle, der har syntes, at det var noget, vi behøvede, og det var noget, vi skulle, og det var noget, vi havde behov for, at fortælle om vores privatliv, hvad ravede det andre. Og de har ikke fået en krone for det. Så de resterende penge, der kommer af de her 100.000, der skal, og de 400 bøger, jeg har betalt, de går selvfølgelig til en rejse, til, og det skal selvfølgelig være noget charter, så det er rigtig dansk, ikke? Ja, det koster lidt sådan og sådan noget, jeg har så været over en del af det her stærke felt. Jeg vil gerne indrømme, at jeg ikke er overrasket over at være nomineret. Det vil jeg gerne indrømme, fordi jeg simpelthen kunne mærke en sindssyg sult efter det, og en sindssyg glæde. Men jeg er overrasket over, at den vinder. Også ikke bare sådan flot felt, men at den sender så tydeligt et signal i de her tider, om at vi også har brug for det her. Så tusind tak for at værdsætte det her og sætte pris på det. Ha' en rigtig god aften.